part 3. Eller er det 4, I don't know. Men den er Q&A. Den er Q&A. Jeg kunne ikke lige skrive alt i beskrivelsen. Eller jeg kunne ikke lige skrive alt i den der ting. Så I kan enten skrive til mig på Insta, hvor jeg måske kan lave sådan en der spørgeskema. Og så kan I ligesom sådan spørge, hvad jeg skal sådan, om I har nogle spørgsmål til mig og sådan noget. Og så vil jeg lave det i en video. Ellers I kan skrive det i den her video. Ellers kan I skrive det i nogle af de andre videoer. Helst de her madvideoer, jeg laver, fordi at det er sådan, ja, den er rendet i maden. Så ja, men nu synes jeg lige, at jeg gør det her lidt pænere, så ja. Okay, det blev ikke lige det kønneste, men jeg fik spredt det ud. Så jeg har min mad. Men selvfølgelig også lige have noget dressing på. Så vi tager noget salt og putter på. Og så tager vi noget peber og putter på. Okay, og det er også lige min mad. Den her. Og så min drikkevarer. Så jeg rydder lige det her køkken op, og så skal jeg bare eat noget mad. Okay, nu er min mad her. Og det er det her. Jeg spiser med kniv og gaffel. Jeg har ikke prøvet at spise med det der brød før med det her. Men det er godt nok. Og så har jeg den her iskaffe. Så ja. Nå, det var bare alt for den her video. Og i min anden video, der står der, hvad min Instagram hedder. Så ja, vi ses. Jeg håber, I har sagt her indtil slut. Og måske vil jeg lave en hel video bagefter, altså sådan en anden gang. Så ja, hej.